Karl Elve øver han vinder i 26.94, så må det ikke, han kan komme ned og slå den. 1.13.11, 5 meter igen. Og Øver for den venlige Helsingør slår ind på nummer 4 i 57.16, dagens hurtigste tid. 57.16, når vi vinder 100 meter. Butterfly på langbane, det synes jeg er ganske godkendt.